Flip Classroom, det er en måde, man kan vende sit klasseværelse på. Det er en amerikansk video, som jeg har valgt at tale henover for at forklare jer, hvad Flip Classroom det egentlig er. Som I kan se, så bliver der tegnet et klasselokale, der sidder 3 forskellige elever, og der står en lærer og snakker. Det er også sådan, de danske klasselokaler ser ud. Lærerne de står tit og taler rigtig længe, hvorefter at eleverne skal lave opgaver ud fra det oplæg, som læreren lige har holdt. Eleverne kan jo godt sidde og opfatte det her anderledes. Der er den første, som fanger det rigtig hurtigt. Der er det næste herover, som synes det er alt for nemt. Og så har vi den blå elev her i midten, som ikke har forstået, hvad der læreren har sagt. Når de sidder derhjemme, så er det samme med lektierne. Den første, han fatter det meget hurtigt. Den næste, hun synes, at det er alt for let. Og den sidste forstår stadigvæk ikke, hvad det er, hun skal lave. Lærerne vil jo gerne bruge mere tid på den individuelle hjælp og motivation i undervisningen, hvilket kan være ret svært med den her form for arbejde, så derfor så kan man simpelthen flippe klasseværelset om. Det kan man gøre ved, at eleverne de sidder hjemme foran deres computer, og de ser oplægget fra læreren, som er videofilmet. Den første elev herover bruger samme tid på det, som han normalt har brugt. Den næste elev herover kan måske spole over de ting, som han eller hun allerede forstår. Og den elev, som stadigvæk har svært ved det, kan se videoen flere gange. Hvis hun stadigvæk ikke forstår det, så bliver der beskrevet her, at man kan chatte med sine klassekammerater. Det kan man selvfølgelig også herhjemme. Det interessante det er, når man kommer tilbage i klassen efter at have set en video, som bliver tegnet heroppe, så skal læreren ikke først bruge tid på at forklare, hvad det er, eleverne nu skal arbejde med. Det har eleverne allerede klaret. Derfor kan læreren bruges som en slags vejleder og som facilitator for dem. Hvad skal der ske i dag? Hvad skal I arbejde med? Fordi eleverne har allerede fået informationerne hjemmefra. Så i stedet for at viden skal gå igennem en lærer, så kan viden altså godt gå fra lektierne, som jo faktisk er de her videoer, direkte til eleven, hvor læreren kan bruge sin tid i klassen til at hjælpe eleverne i stedet for.